at udforske og lære nye ting, og de er altid klar til at hjælpe andre. De er venlige og omsorgsfulde, og de har en stærk følelse af fællesskab. Skandinaviske børn med hjerter af guld, de er fremtiden for vores verden. Med deres drømme og håb vil de gøre en forskel og skabe en bedre verden for os alle. De er vores håb for fremtiden, og vi skal værne om dem. Vi skal give dem den bedste chance i livet, så de kan nå deres fulde potentiale. Skandinaviske børn med hjerter af guld, de er fremtiden for vores verden. Med deres drømme og håb vil de gøre en forskel og skabe en bedre verden for os alle.